Nu er nytårsaften lige om hjørnet, og derfor så er vi her ved Hjortshøj kreeret en nytårsbuffet, så I har tid til at være sammen med jeres gæster. Og vi har selvfølgelig tænkt på her hos Hjortshøj at være klimavenlige, og derfor har vi valgt at servere vores forret på en bæredygtig engangstallerken, som der lige er klar til at sætte ind på bordet. Det vi har valgt at sætte på den, det er noget mousse af rødt ørred med noget babysalat og noget dildcreme. Så er der nogle lakselameller med æble og nogle små perleløg. Og nogle mango-marinerede tirerejer. Dertil så er der noget hjemmebagt brød og noget pisket smør. Brødet skal man lige have i ovnen og varme op, men ellers så er forretten helt klar til at sætte på bordet. Sådan en nytårsaften, der må man gerne forkæle sig selv. Det er jo en lang aften, og man skal sidde og hygge sig. Derfor så har vi valgt at lave en mellemret i år. Og den består af noget perlebygotto med noget svampe, noget rødt okselår med nogle hjemmelavet syltede rødløg. Og dertil så er der noget urteolie, som man kan hælde ovenover. Så er vi nået til hovedretten. Og der skal man lige lave lidt af arbejde selv, men der følger en vejledning med, så det er stadigvæk super nemt at have med at gøre. Sådan ser det ud, når I får det leveret, som det står her. Det, der er med i hovedretten, det er noget helstegt oksemørbrad, og den skal man huske at skære nogle tynde skiver af. Så er der nogle pommes royale kartofler. Der er noget timjansovs, som skal varmes op. Der er noget grøntsagssauté, som også skal varmes. Så har vi en salat med noget butternut, og til sidst så er der noget jordskokkepuré. Og sådan her skulle hovedretten gerne se ud, når den er tilberedt og anrettet. Her ved Hjortshøj, der har vi lavet en rigtig lækker tapas-dessert til nytårsaften, så der skal være nemt at gå til. Dessert-tapasen, den bliver serveret på en fin, eksklusiv, guldbelagt bakke, som er lige klar til at sætte på bordet. Alle de ting, der er i, det er hjemmelavet, og jeg kan lige nævne lidt af dem. Der er noget panna cotta med noget hybenkompot og noget forskellig chokolade, så det er lige til at gå til, og man kan sidde og hygge sig med. Vi har naturligvis også tænkt på børnene nytårsaften, så derfor her hos Hjortshøj, der har vi lavet en børnevenlig menu. Til forret, der har vi lavet en tunmousse med noget rejer og et lille kuvertbrød til. Og til hovedret, der er der noget kylling med et svøbt i bacon med kartoffelbåde og noget dip. Så er der en pastasalat med majs og ærter. Så er der selvfølgelig også lidt sødt til børnene, og det er en hjemmebagt blød chokoladekage med noget frugt. Vi har også en lille gave her ved Hjortshøj. Hvis man bestiller sin nytårsmenu inden den 20. i 12., så følger der sådan en flaske bobler med. På Hjortshøj, der vil vi gerne ønske alle et rigtig knaldhamrende godt nytår.